til aftenens sidste kamp, men hvilken kamp? Det er nemlig vores MMA-GP World Title Fight under 70 kilo. Første titeludfordrer til denne titel. Han kommer fra Oslo i Norge, fra The Sweet Science Academy. Skal vi ikke hjælpe ham godt på vej i ring til det blå hjørne, Hara Karim? MMA GP World Title Fight venter os forude. Vi skal have Hara Karim fra Norge i ringen. 27 år gammel fra Oslo. Har dyrket kampsport i 5 år. Og han har mange mål i sin karriere. Det første mål, det er at vinde i den her weekend, som han siger. Og lad os se, om det kan lade sig gøre for Hara Karim, der kommer mod ringen her. Svagheder, dem har han ingen af, siger han. Så vi må se, om man kan leve op til det udsagn. Det ser de alle sammen, indtil det bliver udstillet. Det er det. Og hans modstander skal vi også have præsenteret, og det får vi lige straks. Han kommer da i hvert fald op mod kvalificeret modstand. Helt sikkert, helt sikkert. Kommer fra Buddha Fight Academy. Vi kender ham, og vi skal hjælpe ham rigtig, rigtig godt på vej i denne titelkamp. Fordi på vej til det røde hjørne, Joachim Jankovic. Jankovic fra Buddha i Herlev. Ja. Med fremragende træner i Jason, der kører Buddha hårdt, og han er også med i hjørnet i aften. Joachim Jankovic, 32 år gammel, arbejder som entreprenør i det civile. Og hans rekordbedste siger, at han har 2 sejre og 2 nederlag. Og nu skal der gerne en tredje sejr på CV'et. Selvom vi jo som kommentator skal være neutrale, så plejer vi jo at sige, at den regel den gælder ikke, når der er en dansker og en udlænding involveres. Så holder vi med dem. Men Nordmanden ser da klar ud i hvert fald. Absolut. Virker meget, meget motiveret. Og vores kampleder er Frodi. Og det sidste instrukser. Kom så, Joachim bliver der råbt i Brøndbyhallen. Ja. Altså en MMA GP World Title Fight. Aftens hovedevent på linje med Jara Sarles kamp, som lige er overstået. Vi kan håbe, at denne her kamp bliver lige så god. Absolut. Så kan vi ikke forlange mere. Nej, så har vi besluttet, hvad vi har betalt for. Omgang. Spark her, ja. Som han også lige må lige få lidt tid til at komme sig over den. Hara Karim. Kommer vist her. Så kommer det, når han løber baglæns der. Der er jeg. Ja. Så løber den vel heller ikke. Og jeg synes, at den sidder jo helt oppe i mellemgulvet, den der. Ja, så det er tæt på. Men okay, han fik en pause. Det har han gjort, i hvert fald. Så er han klar nu. Det var i hvert fald ikke for lavt, så vidt vi kunne se her. Nej, den var lige lidt over grænsen, vil jeg næsten sige. Men okay, vi er videre. Oj, oj. Flot
højrehånds hook, som Harder han slog nordmanden. Men Frederik han åd den som en mand. Kom, prøv at få nogle spark med, ja. Så giv ham ind igen, når han gør det der. God højre hånd fra Joachim. Ja, han skal passe på, hvis han smider dem, fordi nordmanden er hurtig med sin sving. Ja, det har vi set allerede. Godt der. Oj. Pas nu på, Joachim, pas nu på. Meget godt kommet igen, Joachim. Voldsomt tempo i øjeblikket her. Jeg synes, at Joachim render ind i nogle unødige træffer. Ja, det kan du sige. God til at undvige også nordmanden. Ja, meget. Men igen har vi for mange instruktioner fra hjørnet til, at det kan bruges til noget. Jeg er enig med dig. Tager. Ja, men der skal give lidt mere, hvis den skal svippe over til dansk fordel. Det kan godt være, at nordmanden tager nogle lange pauser, men når de så bytter, så får han ramt en del mere end Joachim. Åh, der var glat der. Oj. Altså, Joachim går jo frem og forsøger at være toneangivende på fødderne, men han bruger det ikke til noget. Nej, ikke rigtigt. Det er en god lige venstre fra nordmanden. Der. Han vil gerne slå den venstre op, nordmanden, har vi set. Han er altså hurtig på hænderne, nordmanden. Meget. Også hurtig til at undvige. Ja, det er han. Han gør det godt. Og det er det, jeg mener med, at han går og venter og... Og når de så bytter, så slår han og sparker han mere. Især på kombinationen om hænderne. Sidste 10 sekunder. Hvor er det så godt taget ned, mand. Men okay, han er hurtigt op igen. Ja. Og det er slut på en første opgang. Meget tæt. Lille bitte plus har jeg til Harder Karim. Jeg ved ikke, hvad du siger, Kim. Jo, helt klart. Ikke en kamp indtil videre med så mange rene og tydelige træffer, vil jeg sige. Ja, men nej, jeg synes... Ja, okay, det var den, vi så før. Den sidder altså langt op over bæltestedet, men... Der, når de går frem der, for eksempel, og Joachim forsøger at holde ham, så slår han jo på vej tilbage, nordmanden. Ja, det gør han nemlig. Så hans kontra er rimelig effektiv, men... der blev Joachim også ramt sammen nede på hælene, hva'?
får han dog lidt der lidt tilbage. Ja. Men han er dygtig også til at undvige slagene, Harder Karim. Ja, ja. Og jeg tror, han slår hårdt, fordi det, du ser hos Joachim, det er, at han har lige de der centimeter ekstra afstand, som gør, at han i virkeligheden ikke kommer ind med de slag, som burde være mere end bare afstandsbedømmende. Ja. Vi går klar til anden omgang, og det er også en lang kamp jo. Kan det blive 5 omgange af den sat tid? Ja. Det er titelkamp, det er. Ender de for første gang, måske på gulvet, når de er hurtigt op igen. Ja, men nu skal Joachim holde fast. Ja, sådan. Ja, så er det tæt på, han ryger ud på ringen. Ja, med knæet godt forsøgt. Godt krydset, da han træder frem. Men altså, det er jo ikke et jab, når han bare går og peger på ham. Ind og have kontakt. Kom nu. Ej, det er godt blokeret, Joachim. Altså, fysisk stærk nordmand, ikke? Ja. Meget tæt bygget. Kan han få greb her? Det er godt fightet tilbage af Joachim. Og der skal han ned. Ej, ja, det er godt. Der var en nedtagning. Ja. Men de skal placeres på gulvet. Ja. Det er jo en MMA-kamp, og ikke noget bur her i dag. Så skal de altså lige trækkes ind, og så i den stilling, som de cirka befandt sig i. Og det er her. Så skal der arbejdes. Ja, forresten nogle slagene her, Joachim. Okay fat her, Joachim. Ja, han har overtaget lige nu. Jeg synes, han blokerer meget godt ellers nordmanden, men Joachim er stærk der. Men hvis ikke der snart sker noget, så bliver de nok splittet, for der er jo ikke, så vidt jeg kan se, ikke en lås på der. Det er meget godt. Det er meget godt. Ja, der bliver altså arbejdet nu her. Ja, det gør der. Det skal man ikke tage fejl af. Han er lige ved at få... Oha. Så. Ja, ja. Ja, han kommer op og står nu. Nej. Løft ham og kast ham. Der. Ja, det nåede han så lige akkurat, ikke? Nej, det er flot. Det er flot kommet op. Nordmand, så du, hvor hurtigt han kom op og stod? Da muligheden var der. Lynhul. Nå, det er godt, ja. Endelig. Fint overblik, han også har, Harder Karim. Ja, men Joachim truer kun med jabbet, den skal komme. Spark her fra Karim. God spark, ja. Og igen, manglende afstand, afstandsbedømmelse for Joachim. Han slår krydset, men er ikke i nærheden af at ramme. Han er nødt til at træde frem. Ja, tak. Hold op, Joachim.
Så den lige også. Ja, jeg så faktisk ikke, hvor... Lidt lavt. Ja, jeg så faktisk ikke, hvor lavt den egentlig ramte. Jo, ja. Det er skinnebenet, der går op imellem ja. Benene på ham, så det er fair nok. Ja, undskyld også lige. Ja, det er fair nok. Ikke bevidst, selvfølgelig. Nej, selvfølgelig ikke. Det sker jo i kampen tidligere. Så. Men han er klar igen. Det håber vi. Og det er han også. Slut på anden omgang. Nå, Kim, hvordan scorer du den? Ja, nu får Joachim, han får lavet i hvert fald et nedtag, som han skal pointgives for. Og han har også en del træffer, mens de ligger på gulvet. Jeg er umiddelbart tilbøjelig til at sige, at det er nordmandens omgang, men... Den er tæt, ikke? Ja, så tror jeg i virkeligheden alligevel, jeg måske tager fejl, og jeg lader mig imponere lidt over nordmandens hurtighed og koldblodighed, og på den anden side farvet af, at jeg synes, at Joachim mangler... korrekt afstandsbedømmelse. Jeg synes, han fejler lidt på afstanden, og jeg synes, han truer for meget med slag, der aldrig kommer. Ja. Men når de så falder, så kan jeg faktisk godt sidde heroppe og være i tvivl om, om jeg har ret, og at Joachim måske også tager den her omgang. Men igen, meget lige kamp, ikke? Meget, meget lige. Og der er altså stadigvæk masser af tid for begge fighter til at overbevise dommerne. Tredje omgang. Som om at Nordmann vil ud og vise lidt initiativ nu. Ja. Ja, ja. Fint. Godt forsøgt. Kære Nordmann. Men du må ikke holde på den måde der. Det blev ikke et nedtag i denne omgang, men måske der. Ja. Ja. Se om han kan bruge det til noget. Har der forsøgt at låse hans arme. Det er jo meget klogt. Hold ham tæt til sig. Ja, han skal selvfølgelig passe på. Ja. Joachim. Men flot albuen kommer ind med det her. Prøv at arbejde med benene, Nordmann, kan vi se. Ja. For at få lavet et greb her. Ja. Meget, meget flot kommet op. Joachim der. Sådan. Så er der greb. Og så skal... der skulle du holde fast, Joachim. Og så er det lige pludselig Nordmann, der har gode muligheder nu. Kommer op og stå. Ja, det er rigtigt. Han... Der var et par nakkedrag. Ja, på vej op. God venstre, han fik ind her, Joachim. Ja, der kom der endelig bund i jabbet. Ja. Det er egentlig det første gang, vi ser ham slå et dobbeltjab, hvor der er bund i. Og det har vi jo set før, det ved vi, han kan. Og Hans Jørgen kalder på det, de ved også, han kan. Men Normanden harder det, han er jo frygtløs. Han går bare frem med sin kombinationslag, uden respekt. Øj, den sad til gengæld. Den må han vel kunne mærke, eller hvad? Ja, der må den gå to, tre... Så er der plads. Ja, det er godt. Men han er igen hurtigt op. Ja, han svarer godt igen. Han er en hård negl, men... men der fik han da lidt på munden.
Det er igen den højre hånd, den rammer altså meget godt, når han slår den. Og I kom nu med den højre hånd direkte, når han står og bukker sig. Er det nemt at se herfra, ikke? Det er det. Men der er plads. Ej, hvor er det godt. Nu begynder Joachim at bokse lidt mere. Karim presser lidt op mod tårnet her. Kom 1, 2, kom 1, 2. Sådan. Så er det her. Værsgo. Ja, pas på benlås, bliver der råbt. Ja, han lagde lige op til det. Stadigvæk mere end en minut her. Tredje omgang tilbage. Det der kan ikke betale sig. Øj, han går efter låsbenet. Ja, får ikke rigtig fat endnu. Nej, Norman gør det effektivt dernede fra. For stemplet er, ja, der kommer lidt der fra Joachim. Men men han har fat i Joachims forben med den ene hånd. God træffer. Så. Øj, øj. God træffer der. Så er han fat. Der var et par gode træffer fra Joachim her. Ja, der tager han lige over der. Ja, vi skal have dem ned igen. Ja. Hvor de var. Sidste 10. Slut på tredje omgang. Og den må vi give til Joachim, synes jeg. Ja, der får han lige sat tingene lidt i perspektiv, ikke? Og får vist, at han kan håndtere ham. Og det bringer ham foran i kampen for alvor, synes jeg. Hvor vi før var i tvivl om, hvem der havde det lille plus. Så føler jeg faktisk, at lige nu, der ligger plusset hos Joachim. Men det er ikke meget. Nej, det er det altså ikke. Det er marginaler nærmest. Og her der ser vi lige gode ting for Joachim. Så også lige nogle træffer her, afslutningsvis. Jamen, der er han først for ham ned der, ja. Og en mere. Det er altså noget, som mærker ham i næste omgang også, ikke? Det burde det være. Fjerde omgang. Med den her titelkamp. Stadigvæk meget, meget lige. Pas på. Ja, et par gode kombinationer her. Ja, det er godt. Kom igen, Joachim. Ja, lige præcis. Ja, det er stadigvæk nordmanden. Det skal man lige være opmærksom på. Ja, det kan du sgu. Ej, den sidder godt.
Men Joachim bliver altså også ramt hårdt der. Brug nu de ben. Kom ned og spark ham på benene. Kom nu. Flyt hans opmærksomhed lidt. Dernede, ja. Sådan. Sådan. Godt krydset. Godt fuldt op med sparket. Han er altså hurtig til at bevæge sig. Karim. Ja, det er han. Men Joachim er styrende, ikke? Jo. Det er godt. Ja, ja, det er godt. Ondt, den der. Ja, den sad. Der skal der følges op. Der igen. Der en mere, ja. Ja, ja. Nu skal han ikke tage sin bindlås der. Ned og spark igen. Ui. Der bliver han så slået ned. Han altså slået helt ud af ringen. Ja, og ned på gulvet. Han kommer til skade der, tror jeg. Det håber vi ikke. En meget, meget uheldig sekvens. Det er, hvad der kan ske i kampsport. Vi har stævnelægen derovre med det samme. Og det kan jo... Ja, det er jo ikke til at vide, hvordan han lander. Det er hans ben, der er ødelagt. Ja, hans ben. Der fik han et spark, der virkelig kunne mærkes. Ja, og jeg tror, det er det. Jeg tror ikke, det er fald eller noget. Jeg tror, han bliver ramt to gange på det ben, og vi kunne se, at han var... Så siger vi lige her. Han kan ikke stå. Han kommer op igen, men har svært ved at gå rundt. Ja, det er... mere. Det er hans ben. Man holder op. Han er modig. Han fortsætter. Det gør han. En gang til, siger kampen, så stopper han. Over. Ja. Han men han er op igen, vi er videre. Nej, men han skal stoppe nu. Men han virkelig problemer med sit ben. Og får en mere, så ja. Så skal... Det er overstået. Ja, det er overstået. Det er fair nok. Han, ja, det er rigtigt. Han kan ikke hoppe rundt deroppe på et ben. Altså, de der to low kick derovre, de afgjorde det jo. Ja, hans venstre ben helt smadret. Ja. Han sidder i tårer deroppe nu, men det forstår man selvfølgelig godt. Det er selvfølgelig en ærgerlig måde at tabe en titelkamp på. Ja, det er det. Men det er fuldt forståeligt og... Helt korrekt efter min vurdering. Jamen, det er det også. Altså, og vi ser det jo, da han bliver ramt første gang. Der er slet ikke tvivl om, at den kommer han ikke op fra. Og da han så bliver ramt en gang til, så skal der altså det mod, som han viser til at sige, at jeg fortsætter. Ja. Han havde ikke behøvet at tage den sidste tur med. Nej, faktisk ikke. Ej, der er en omgang tilbage. Det havde han jo aldrig klaret. Altså. Det er svært at tro på. Vi ser lige nogle sekvenser her. Men prøv at se. Der. Det er spark. Au, det er spark, det afgør det, ikke? Og det er altså fra den forrige omgang, vi så det spark der. Der. Oi. Og det er han selvfølgelig klar over. Ja. Joachim, han skal følge op. Ja, ja, selvfølgelig. Og så her, hvor han også må modtage. Og så ender han sig lige... Læner han sig lige ned om tårnet der. Ja, og ryger sig ud. Og der kan man jo falde meget uheldigt. Det der spark der. Wow. Ja, men altså. Og det er rigtigt at stoppe der. Og jeg kan også godt lide, at kamplederen siger, at du får ikke chancen mere. Du får kun én gang til, så stopper jeg. Ja. Det synes jeg er okay. Helt bestemt. Men jeg synes, at nordmanden han var godt med i kampen, indtil han fik det her han var dygtig. Spark. Var meget bevægelig og ja, teknisk dygtig. Jeg vil da sige, at... Og vi var jo inde på, han måske vandt den første omgang. Jamen, jeg vil sige, indtil efter tredje omgang, der var jeg da stadigvæk urolig for Joachim. Fordi jeg synes, at Norman var god. Ja. Men det gjorde han godt. Og jeg synes stadigvæk, det er en uskik, det der med at have publikum op i ring på den måde. Ja, det er jeg enig med dig i. Nej, det er også et spørgsmål om sikkerhed og sådan noget. Det er bare ikke, at der står sådan en vagt der, og han bryder sig ikke om det heller. Nej, det så må mor og far altså, ja, så må mor og far og kæreste og sådan noget, så må de sige tillykke, når han kommer ned, ikke? Harder Karim må rejse skuffet hjem til Norge, men ingen tvivl om, at han skal nok komme igen. Absolut en dygtig MMA-fighter. Og så kan han modtage knus og kram her, Joachim Jankovic. Ja, men han er oppe at stå igen, nordmanden, og han ser ud, som om han nok skal komme sig relativt hurtigt, men... Nederlaget er der så ikke tvivl om. Nej. Det
Det er også en stolt træner, der går der. Ikke noget at sige til. Vi skal have en officiel afgørelse fra ringen selvfølgelig. Her hvor han også lige giver kredit til sin modstander, Joachim Jankovic. Og så skal han altså have et bælte inden længe også. Ja. Jamen kære publikum, når vi nu er i gang med at klappe den her fantastiske kamp, så giver vi lige det sidste store bifald, inden vi får udråbt aftens sidste vinder. Vinder af denne aftens 14. kamp, en MMA-kamp, der kaldt GP World titlen under 70 kilo, der var berammet til 5 gange 5 minutter. Det nåede den ikke. Den blev vundet på TKO i 4. omgang. Vinder og MMA GP World Title indehaver i det udlægerne Joachim Jankovic! Joachim Jankovic kan lade sig hylde og få bæltet på her, som tegn på, han har vundet MMA GP World Title efter en dramatisk kamp. Ja, det må man sige. En god kamp også. Titelkamp værdig. Absolut. Respekt til modstanderen. Ja, ja. Også lige og absolut respekt til Jankovic.